Ja, så har vi så været afsted en uge, og det er gået rigtig stærkt. Vi har oplevet de kulturelle forskelle, der er mellem os og kineserne, på virkelig tæt hånd. Og den sidste weekend, der har vi så brugt i Beijing. Hvor vi har været ude at se muren, så var en rigtig stor oplevelse. Virkelig flot natur. Og allerede der var der også stor forskel på Beijing og Shanghai, hvor vi var den første weekend. Og nu er vi så i Muling, som er meget nordpå. Og allerede turen herop har vi oplevet noget helt andet landskab. Faktisk snakker vi lidt om, at det faktisk nogle steder mindet om landskabet derhjemme. Ja, så skal vi ud og se værksteder og skoven, og vi tænker lidt, at det er noget større end det værksted, vi har været på syd for Shanghai. Så det glæder vi os til. Mm. Og så har vi lige været inde og spise middag med ham, der ejer al skov her rundt omkring. Og det har været rigtig hyggeligt, og det foregik også vældig meget på kinesisk, så vi er faktisk lidt halsen allerede lige nu, fordi ham skovejeren, han var vild med øl og vild med at bunde, så der skulle bare bundes øl. Når man siger skål hernede, så er det bottom up. Ja. Så, men det glæder vi os rigtig meget til i morgen, og vi fik også lige at vide, at vi skulle pakkes helt ind i tøj, fordi der både er slanger og tæger og myg og alt muligt. Så måske skal vi lige ud og have opgraderet vores garderobe, fordi vi regnede egentlig bare med, at vi skulle have det her på. Så det glæder vi os rigtig meget til.